Vidste du, at der er aspartam i børnevitaminer og vitaminer? Du kan se, hvilke der er i her, hvor det gemmer sig i. Vitaminer er jo noget, som burde være godt at indtage og sundt at indtage, hvis der ikke er kemi i, eller aspartam i, eller kunstige sødestoffer. Men det er fyldt med kunstige sødestoffer og kemi generelt, og så er der også nogen med aspartam i. Heldigvis er der flere, der har vitamintilskud til salg, der har fjernet aspartam. Men der er stadig nogen, hvor det er i. Aspartam er linket til kræft ifølge forskningen og angst for eksempel. Demens og slagtilfælde også, og du kan se bivirkningerne på aspartam her på skærmen. Så kommenter gerne, hvis du har nogle af bivirkningerne. Så abonner gerne på kanalen her for at se mine ugentlige videoer. Og del endelig videoen, så du kommer ud til folk, så folk kan blive oplyst omkring, at det faktisk også er i noget, som der burde være sundt. Det giver ikke nogen mening, vel? Vi ses i den næste video.